Hvad er en god fodboldfrisør for dig? Der skal lidt bevægelse i. Jeg er jo selv langhåret, det har været lang tid, så jeg kan godt lide, når der er lidt stil over det. Ikke alt for kort. Altså, og nu har du jo været så heldig, at du har selvfølgelig fået en sang, fordi du er kapitæn selvfølgelig, og du har også fået den lang tid før du blev det. Hvad synes du om din egen sang? Som jo handler om dit hår. Ja, det gør den jo. Den handler om mit hår og min kæreste, ikke? Og det, jeg synes, det er meget sjovt. Den er unik, og den bliver også sunget jævnligt i omklædningsrummet til mig. Og hvordan er det lige, den lyder? Ja, det vil jeg også spørge dig. jeg kommer ikke til at synge. Du kommer ikke til at synge? Jeg har ikke en tone. Hvis vi lægger den lidt dybt. Nej. Okay. Blev du overrasket over første gang, du hørte din egen sang? Jeg tror, enhver bliver sådan lidt forbavset, når nogen står og synger en sang om dig og til dig. Så jeg tror, jeg kiggede den anden vej. Det er sgu meget sjovt.